Fynboerne blev i dag inviteret til at afprøve en række spændende aktiviteter i det kommende bevægelseslandskab ved Syddansk Universitet i Odense. Inden sommerferien hugges den første spade i jorden til etableringen af et projekt, der har potentiale til at blive Fyns nye store attraktion. Et 55 hektar stort bevægelseslandskab i verdensklasse med den foreløbige arbejdstitel Active Living Area. I dag har vi jo Active Living Festival herude på Campus Odense. Campus Odense er sådan et samarbejdsprojekt, hvor UCL, SDU, Odense Kommune, Forskerparken og Nyt OH er gået sammen om at aktivere det her landskab, der ligger imellem de her store institutioner. Og en måde at skabe kendskab og opmærksomhed på områdets kvaliteter er at lave sådan en festival. Og det er derfor, at vi har arrangeret en festival i dag, hvor vi har inviteret alle fynboer på besøg til at opdage landskabet, men selvfølgelig også prøve forskellige aktiviteter herude for ligesom at få en demonstration af, hvad området kan. På væggen i det store telt kunne gæsterne kigge på arkitektens tegninger og endda også kommentere på det. Ja, fordi det er også noget med at se på hele landskabet og formgivning af landskabet. Hvad kan det? Derfor har vi så også haft en landskabsarkitekt ansat, Mikkel Hjort, som har arbejdet med alle de data, vi har haft tilgængelige, og så forsøgt efter bedste evne at omsætte det til et landskab, som så også blev vist her bag ved os i dag. Til arrangementet i Odense kunne man lære noget om, hvordan borgerne indtager landskabet, selvom vejret ikke viste sig fra sin bedste side. Ja, det er jo det, vi også kigger på, den måde, som borgerne nu går ud og indtager landskabet og de aktiviteter, de laver. Vi har selvfølgelig været lidt hæmmet af regnvejret i dag, så det gør jo selvfølgelig, at man har måske en lidt andet adfærd, end man ville have, hvis der var strålende sol. Men det giver også en viden om, hvordan er det, vi egentlig optimerer landskabet og rammesætter den her adfærd, som vi jo gerne vil gøre i en aktiv retning. Selvom det er fagfolk, der viser vejen for fremtidens landskab, så kan borgerne faktisk også komme med deres input. Borgerne er jo inviteret med i forhold til at komme med input. Vi har en spørgeskemaundersøgelse på en website, hvor man altid kan gå ind og komme af med sine svar. Og vi har også forskellige arrangementer herude. Altså dagen som i dag har vi også fået rigtig mange konkrete input fra brugerne og fra borgerne om, hvad man kunne gøre. Vi har kørt forskellige workshops forløb. Så vi rækker hånden frem til borgerne, fordi det synes vi er meget vigtigt, fordi at det hjælper ikke at udvikle et landskab, som ikke er i harmoni med, hvad borgerne ønsker sig. Så derfor er vi meget sådan opsøgende og meget lyttende til, hvad borgerne har at fortælle omkring, hvad landskabet kan og hvad det ikke kan. Der er sket meget i de sidste 15 år med danskernes adfærd på grund af den moderne teknologiske tid med smartphone og internet. Det betyder, at frisk luft og motion er en by i Rusland for en del mennesker. Altså, det er jo derfor, at vi har hele det her koncept omkring active living. Fordi det, vi kan se globalt, nationalt, regionalt, det er, at fysisk inaktivitet, det er det, der er stille og roligt ved at blive mere og mere fysisk inaktivitet, breder sig. Fordi vi netop har meget teknologi, og vi har en arbejdsmarked i dag, hvor meget af det foregår siddende. Og der er active living, kan man sige, modsvar til det, fordi active living går ud på, hvordan man kan integrere fysisk aktivitet i en travl hverdag. Og det er der, hvor et landskab med at skabe god tilgængelighed for muligheder, er jo en kan være en øjenåbner og en mulighed for, at folk i højere grad er fysisk aktive i deres hverdag, end de ellers ville være. I dag kunne borgerne få en snak om fremtiden, men der går en rum tid, inden projektet er helt færdigt. Projektet er jo så stort. Vi har jo over 50 hektar til rådighed, så det er ikke sådan noget, man lige med en rød snor indvier 56 hektar på en gang. Så det bliver noget med nogle punktnedslag i nogle faser, i nogle etaper, hvor man stille og roligt ruller landskabet ud, hvor vi udvikler det hen ad vejen. Også sådan på den måde, at det udvikler sig dynamisk på den måde, at vi jo sådan også løbende i den proces får input for borgerne. Så det hele tiden er i harmoni med de borgere ønsker, der er. Så det er i en første fase er fra nu frem til 2023, fordi der kan vi gøre noget i et område. Der er mange andre områder, vi så ikke kan gøre noget i, fordi der foregår rigtig meget byggeaktivitet herude. Man bygger jo nyt OH og letbanen herude. Men når det så er på plads, så kan vi så gå videre til en fase 3, og så har vi ligesom et færdigt anlæg forhåbentlig om 6-7 år eller noget den retning.